gerne være med. Hvad sker der med dig? Hvorfor er du så ked af det? Alt det sjove er lige slut. Alt det sjove er først lige begyndt. Nu kommer julen. Nej, det er lige slut. Alt Halloween er lige slut. Hvad er julen? Julen, det er sådan, alle går og hygger sig. Ens familie og venner kommer, og man får noget godt at spise, og man glæder sig til juleaften. Det lyder helt ligesom Halloween. Hvad er Halloween? Til Halloween går alle og hygger sig, og alle har det sjovt, og man får noget godt at spise, og man er sammen med sin familie og venner og glæder sig til Halloween. Det lyder helt ens. Er du ikke også ked af det, når det der julenød er slut? Jo, så bliver alle ens ting pakket sammen, og man skal sidde op på loftet hele året. Det er lige det, der sker for mig. Alle mine ting bliver pakket ned, og jeg må gemme mig i mit lille skovhus til næste Halloween. Nå, var det sådan for dig? Jeg har en julemadule, god idé! Du kan være med til at holde jul! Mener du det? Det vil jeg edderkoppende gerne. Ja, kom! Nu skal du møde alle de andre nisser. Vi er fuldt gang med at pynte op. Hvor bliver det godt? Den heks vil bare ødelægge julen. Hun virker da meget sød. Men bare hun vil sikkert fange os alle sammen og spise os. Bare fordi hun er anderledes, behøver hun jo ikke at være ond.